Tænker du over, hvordan du gør bedst rent mellem dine tænder? Start med at vælge et produkt, der passer til lige netop din mund. Vælg mellem tandtråd, flosser, mellemrumsbørste eller gummitandstikker. Uanset hvilket produkt du vælger, så hjælper det dig alle med at gøre rent mellem dine tænder. Vælg den, der passer dig bedst. Mellemrumsbørster findes i flere forskellige størrelser, og du skal måske bruge mere end én størrelse. Det afhænger af, hvor store mellemrum du har mellem dine tænder. Er du usikker? Så spørg din tandplejer. Mellemrumsbørsten skal glide mellem tænderne med kun lidt modstand. Det skal føles nemt, men også tæt. Det skal ikke være nødvendigt at trykke hårdt. Gør rent i alle de ydre mellemrum ved at føre børsten forsigtigt frem og tilbage mellem tænderne. Glem ikke at komme helt ind til de bagerste mellemrum. En del mellemrumsbørster kan vinkles, så de lettere kan komme helt ind. Kan du bedre lide gummitandstikker, så kan du bruge samme teknik. Vidste du, at du masserer tandkødet, når du gør rent mellem tænderne med en tandstik? Det er super godt, fordi det stimulerer blodcirkulationen. Og tro os, at rense mellem tænderne er den bedste måde at fjerne plak på og forebygge tandkødssygdomme. Når du er kommet godt ind i vanen, kommer du til at længes efter at gøre rent mellem tænderne hver dag. Hvis du bruger en mellemrumsbørste, så er det godt at vide, at bakterier elsker fugt. Så sørg altid for at skylle den af og lade den tørre stående. Hvis du passer godt på din mellemrumsbørste og bruger den hver dag, kan du bruge den i op til en uge. Har du bro, implantat, krone eller bøjle, så kan mellemrumsbørster, tandtråd eller gummitandstikker også passe perfekt til dig. Og hvis dine tænder sidder tæt, så start med en tynd tandtråd eller tandstik. Den glider let ind mellem alle tænderne. Sådan, nu ved du, hvad du skal gøre for at rense mellem dine tænder hver dag. Som vi siger, sund mund, sund krop.